Hvert år så indkøber Statens Kunstfond omkring 300 værker, som bliver udlånt til institutioner rundt omkring i hele landet. 10 år efter, at værket er blevet indkøbt af Statens Kunstfond, så bliver der lavet en museal behandling. Det vil sige, at danske statslige og statsanerkendte museer de vurderer, om der er nogle af de værker, som Statens Kunstfond har indkøbt, der har sådan en betydning for den danske kulturarv, at de egentlig bør placeres på et museum. Så det er to forskellige tidsspand. Vi køber fra vores faglighed, derfor vi er kunstnere. Der er en enkelt kunsthistoriker i mit udvalg, men vi er fire kunstnere og en kunsthistoriker, der køber i tiden. Med det blik, vi har på tingene nu, og med den viden, vi har om kunst. Og sidenhen kommer der så et musealudvalg, som har en helt andet perspektiv, nemlig det der lange, lange, lange perspektiv, der hedder, at det her et værk, som kan skrive sig ind i en kunsthistorie, der rækker fra 1500 hvidkål til altså open end i den anden ende. Ikke? Det er to måder at betragte værket på, og de supplerer hinanden meget godt, og det er fantastisk at se, når der bliver bygget en bro, når det værk rent faktisk holder til at blive flyttet over i museumssammenhæng. Musealbehandling foregår på den måde, at statslige og statsanerkendte museer i Danmark, de modtager et brev sådan cirka en gang hver tredje år, og man nu er det tid til en musealbehandling, og hvor der er en liste over de værker, de kan søge om. Så skriver museerne en ansøgning, hvor de argumenterer for, hvilke værker de ønsker til sin samling og hvorfor. Derefter laver Museumsudvalget i Kulturstyrelsen en vurdering af ansøgningerne på baggrund af museernes samlings- og ansvarsområder. Derefter bliver de museumsrelevante værker hjemkaldt fra de pågældende offentlige institutioner, der har haft lånt dem indtil videre. Det har en stor effekt på os, der køber ind, at vi ved, at værkerne kan blive vurderet af kunsthistorikere. Fordi det gør, at vi er nødt til at virkelig være skarpe på at tage fra øverste hylde i dansk kunstliv hele tiden. Og det har jo meget at gøre med kunstfondens egentlige formål, som er en kunstfond. Det er ikke en kunstnerfond, hvad mange politikere går rundt og tror. Det er en kunstfond, vi støtter kunsten. Ikke kunstnerne. Og det museumsbehandlingen det er med til at pege på, at det er værkerne, det handler om. Og det er den højeste kvalitet af værker, det handler om. Så derfor har det en stor effekt. Og det er en fantastisk ting, når vi oplever, at nogle af de værker, vi har købt, rent faktisk ender på museum. Det er jo et kvalitetsstempel både af kunstneren og det siddende udvalgs indkøb. Vi oplever tit, at institutionerne knytter sig rigtig meget til de værker, de låner, og det synes vi jo som udgangspunkt er rigtig, rigtig positivt. Det betyder også, at de føler et ejerskab af de her værker. Men det gør det selvfølgelig ekstra svært i de situationer, hvor de så er nødt til at give afkald på et værk, der så skal på museum. Samtidig oplever vi også, at der er nogle institutioner, som selvom de er kede af det, så er de måske også lidt stolte af, at de rent faktisk har haft et værk hængende, som har en sådan kaliber, at det nu skal placeres på museum. Og i det omfang, vi har mulighed for det, så tilbyder vi også erstatningsværker til de institutioner, der måtte afgive et værk. Og der er der i hvert fald mange institutioner, der melder tilbage, at de faktisk synes, at det har været også en positiv oplevelse at få nogle nye kunstoplevelser ind hos sig.